holde ned om den 8-årige belgiske varmblodsfalder, Santos fra den Gardenhof. Den er efter Quasimodo fra den Molenheim, hvor farnerne bare blev revet. I den arena start nummer 11, Peter Wilde fra the United States of America, riding Santos fra den Gardenhof. Peter Wilde is in the lead. Ny mand i spidsen af klassen her, Peter Wilde fra USA.